Hallo, alle sammen. Velkommen til RepairGuide.dk. Hvis du er IT-ansvarlig, IT-administrator, IT-nørd, computerist, eller hvad du nu måtte være, eller bare interesserer dig for computer, så er aftens produkt ret interessant for dig, tror jeg. Det her produkt startede op på Kickstarter for fem måneder siden, og jeg har altså fået mine to produkter, jeg har bestilt, det er stadigvæk aktivt på Kickstarter. Så der er nok ikke de store chancer for at du smider penge ud af vinduet på det her som man kan kom ud for med andre projekter på Kickstarter. 69 dollar koster det her produkt, en lille plovmand, og så er der lidt fragt, så omkring 550 kroner stykket, så får du sådan en Jet KVM her. Og hvad er så en Jet KVM? Hvis vi ser bort fra Jet, det er mere sådan et marketingsnavn eller et firma brand, men KVM det står for keyboard og video mouse. Og det ved alle i it nørder godt derude. For de uindvidede, så er keyboard, video, mouse. Der er to typer KVM'er. Der er KVM Switch, og så er der KVM over IP. Og KVM Switch, det er en fysisk boks, hvor man tilslutter 2, 4, 6, 8 computer. tilslutter det hele til den her boks, og så sidder man med en skærm, en mus og et keyboard, og så kan man sidde og switche mellem alle de her 6, 8, 10 computere. Hver gang man trykker på computer 4, jamen så er det computer 4, man styrer med det ene keyboard og mus, man har, og den skærm, man har. Det er sådan en KVM-switch virker. Så er der KVM over IP, og det er altså fjernstyring og fjernadministration af en computer, som står lokalt nede i en kælder, eller eksternt et eller andet sted, på den anden side af jordkloden, så kan man også fjernstyre maskinen. Og med sådan en KVM over IP, den her i hvert fald, så kan du fjernadministrere den i så højt et niveau, at du kan rent faktisk installere et operativsystem. Du kan reinstallere Windows på en maskine, der står over i Jylland hos Moster Oda, eller hvad det nu måtte være. Du kan også tilgå BIOS'en på den her maskine. Du kan næsten alt. Vi kommer lidt dybere ind i, hvad man mere kan, når vi nu får pakket produktet ud. Men 69 dollar for det her, det er et sindssygt lækkert produkt. Det kommer I til at se lige om lidt også. Jeg har taget en HP lidl med, som jeg tænker, at vi sætter den her Jet KVM op på, og så prøver vi at teste af. Alt styres via en webbrowser, og oven i købet så kan du mounte ISO- eller IMG-filer. Du kan altså uploade en ISO-fil eller en IMG-fil til den her Jet KVM. Så kan du mounte den som en CD-ROM, og så kan du boote maskinen, som står på den anden side af jordkloden. Og så tror maskinen, at der sidder en CD-ROM i, og så kan du reinstallere Windows, Ubuntu eller hvad det nu måtte være. Virkelig, virkelig lækker produkt. Lad os prøve at pakke det op, og så få det sat til. Jeg kan næsten ikke vente. Her har vi den lille bandit i en meget, meget fin æske. Lad os lige flytte vores elitedesk for nu. Og så trække den her ud. Der er en fin getting started. Hvis man øh, scanner den der, så rører man ind på et website, som altså viser dig, hvordan at, øh, det her skal sættes op. Men lad os lige kigge den lille æske, fordi der er faktisk noget i, i den her æske her. Vi kan også lige tage produktet ud. Det er Sindssygt lækkert at holde i hånden det her. Den fylder godt nok ikke meget, den Bandit. Øh, men øh, ja, 200-300 gram, øh, bygget fuldstændig i aluminium med et øh, højopløseligt display. Og øh, på bagsiden her, der er altså et RJ45-stik, så er der et mini-HDMI, der er et USB-C-stik, og så er der en RJ11. RJ11 vender vi tilbage til, men RJ45 er selvfølgelig der, hvor du skal tilslutte den her til dit netværk, hvor maskinen skal stå. USB-C bruges til power på den her Jet KVM, og så er der mini HDMI, så jo altså bruges til at sætte ind i numsen på den maskine, du gerne vil styre. Lad os se, hvad vi får med af kabler her. Vi får et mini-HDMI til HDMI, så lad os bare sætte det til med det samme. Sådan der, så skal den her jo altså ind i computeren. Hvis der sidder nogen og bruger computeren i forvejen, så må man lave et splitterkabel, så man, man stadig kan bruge computeren. Og så er der USB-C her, som vi skal bruge til power. Uh, man kan enten power den her eksternt, eller man kan også power den via computeren. Man skal selvfølgelig lige være opmærksom på, at det skal være en USB-stik på computeren, som har altid power, constant power. Fordi hvis du uh, nu uh, lukker maskinen ned, jamen så lukker JetKVM'en jo altså også ned, og så er der altså ikke nogen forbindelse. Så sørg lige for noget konstant strøm af en eller anden måde. Og så er der USB-C her, hvor vi altså kan... Uh, hvad hedder det? På computeren. Vi kan strømføde JetKVM'en via, man har lavet sådan en breakout her. Man kan sætte den her ind i computeren, så kan man strømføde sin KVM, men man har stadigvæk stadig adgang til selve dataforbindelsen på computeren, fordi man har breaket de her ud. Så rigtig smart lavet. Men øh, lad os få vores øh, lille Elite-desk her op at køre. Så, vi skal have noget netværk på vores... KVM'er her. Klik, og vi har allerede kabler på. På den her elite -desk, der er der kun DisplayPort, så jeg har altså lige et adapterstik, jeg lige sætter på for display til HDMI. Og så skal vi have noget power på. Der tænker jeg, at vi bare bruger i aftens anledning, der bruger vi bare en All Powers. Så kan vi også se, hvor meget strøm der egentlig bliver, hvor meget strøm der egentlig bliver taget fra den her KVM. Jeg tror nu ikke den bruger særlig meget øh, strøm, øh, men det kan vi se her. Den bruger 5 volt og 0,1 ampere. Det var jo ingenting. Sådan der, vores KVM har straks med det samme fået en IP-adresse og MAC-adressen står også på displayet. Øverst oppe, der står 0 activity eller 0 active. Der er altså ikke nogen, der har tilsluttet den her KVM, men man kan se på displayet, hvis der kommer nogle connection til den. USB er disconnected, og HDMI er disconnected. Lad os prøve at tænde vores maskine her. Og så se, hvad KVM'en siger til det. Nu er HDMI connected, og fordi jeg power den her via en All Powers Power Station, så er USB altså disconnected. Lad os bare lige hive den ud. Nu gik strømmen, som jeg sagde. Det skal man jo altså lige være opmærksom på, at man sætter den til noget, som der kan give en konstant strøm. Nu sætter jeg den ind i maskinens USB. I stedet for, så får vi lige en reboot. Så skal vi lige have noget netværk op at køre. Vi er all connected, USB HDMI, og vi har vores LAN IP-adresse heroppe. Så vi er sådan set klar. Alt andet foregår på computeren. Så lad os gå over til computeren og taste den her 107-adresse ind. Jeg skal også sige, at det er aller, aller første gang, jeg sætter det her op. Så det I ser, det er altså pilottesten af det her produkt. Men virkelig, virkelig lækkert. Det, det her har bare en rigtig lækker følelse, det her. Lad os prøve at se, hvad der sker, når jeg taster den der IP-adresse på min computer. Jeg har fået tastet IP-adressen ind, og det, I ser her på skærmen, det er altså, som jeg sagde første gang, jeg også ser det her. Men øh, velkommen til JetKVM, Control Any Computer Remotely. Jamen, lad os da prøve at trykke på Set Up Your KVM, Local Authentication Method. Uh, vi siger bare no password, lige pt. Den sidder bare hos mig. Og øh, så siger den, der ikke er noget HDMI-signal detektet. Det er nok, fordi jeg skal lige over og hente mit keyboard. Jeg skal lige røre en mus her. Sådan der. Så kom der jo altså et skærmbillede op. Lad os øh, lokke file på. Så kom vi sørme så på skrivebordet. Lad os lige prøve at teste ved at trykke på noget. Hvordan er latencyen? Det er godt nok hurtigt det her. Det er altså bedre end noget øh, jeg har prøvet øh, af remote software her. Men der er super god respons på den her maskine her. Det må jeg sige, det er væsentligt hurtigere end at køre en softwareforbindelse. Der er slet ikke noget at komme efter her. Lad os prøve en gang at kigge på de indstillinger, der er. Fordi som I kan se heroppe, så op i højre hjørne står der en masse ikoner, og i venstre hjørne står der også en masse ikoner. Virtual Media. Og der kan vi adde et nyt media, browser mount, URL mount eller JKVM storage mount. Det kræver så, at man uploader sin ISO eller IMG-fil til den her uh, JKVM. Det kan man også. Man kan rent faktisk også URL mounte. Uh, hvis man nu vil have Home Assistant på den her computer, så kunne man uh, pege på Home Assistant, ISO-image og så boole computeren via UL. Det, det er jo lidt vildt. Uh, hvad har vi ellers oppe? vi lukker lige? Den Wake On LAN, som jeg snakkede om, og så er der Virtual Keyboard. Ej, hvor lækkert. Ej, hvor fedt. Lækkert lavet. Paste tekst. Uh, paste from host. Confirm, paste. Ja, okay. Extension. Ja, yeah, det var det, jeg nævnte tidligere, som I måske hørte, RJ11 forbindelsen bag på den her Jet KVM. Der er altså om ikke så længe så er der mulighed for ATX power control, DC power control og serial konsol. Hvis der sidder nogle udviklere derude, så kan man altså næsten styre hvad som helst. Hvis man kan finde ud af kode, så kan man styre næsten hvad som helst via den her CL-forbindelse. Det er en CL-forbindelse, den her RJ11. Men ATX Power Control boardet, som kommer snart, så kan du øh, altså øh, faktisk tænde og slukke computeren øh, hardware-mæssigt. Og øh, det her lille control board, det er med dual pinout, så du kan sætte alle computerforbindelserne til, men du kan også sætte din Jet KBM til. Og DC Power Control Boardet er et lille board, som kan levere 12 til 20 volt, hvis du ønsker at styre for eksempel en server eller noget andet mellem 12 og 20 volt. Og så er der seriel konsol, som er til udviklere. Hvis man er rigtig dygtig til at kode, så kan man nærmest få alting styret via den her RJ-11-forbindelse. Så har vi noget connection status også lækkert packet loss roundtrip time jitter og frames per second og øh, vi ligger så lige i øjeblikket og kører omkring en øh, 60 frames ser det ud som om og der er ingen nogen øh, jitter eller roundtrip time eller noget nævneværdigt at komme efter fedt at man også kan få en connection state for at se, hvordan øh, tingene kører. Settings. Ui, den går vi lige tilbage til lige om lidt. Og så har vi øh, oppe i toppen, kan vi se, at vores JVM eller JetKVM er connected, og USB også er connected. Øh, der er ikke noget at klikke på. Det er bare en grøn statuslampe, som fortæller os, om øh, vi er på eller hvordan. Og så kan vi gå i fullscreen her. Og det kommer nok til at se lidt mærkeligt ud for jer, så den hopper vi lige ud af. Lad os lige hoppe ind i den her settings-menu. Check for updates. Ja, det har jeg så heller ikke gjort. Er der nogen ny firmware? Vi kører den nyeste firmware åbenbart. Customize mouse and interaction behavior. Hide cursor. Jiggler. Så kan man øh, simulere, at musen bliver bevæget sådan, så maskinen ikke går i sleep mode. Cool. Uh, modes, choose the mouse input, Relative, Coming soon eller Absolut. Vi kan konfigurere vores uh, video setting, Stream, Quality, High, Medium eller Low. Og EDID, -E Adjust the EDID -E setting for the display. Uh, der kan vi fortælle uh, JetKVM, hvad det er for en, en skærm, der sidder på, hvis man har behov for det. Og så kan vi sætte noget JKVM Cloud op, hvis nu maskinen står på den anden side af jordkloden, så skal vi jo altså have en cloud-forbindelse, uh, så vi kan få fat i maskinen. Local access, updates, auto-update, dev channel updates, appearance, uh, theme, system, light eller dark, eller følg systemet. Så har vi noget display brightness high eller low. Vi skal lige huske at save. Og så ændrer den sig også over på displayet, kan jeg se. Vi kan også sætte det til helt off. Ja, så slukker displayet. Det kommer måske ikke nogen ved, at der sidder sådan en dims på. Lad os bare sætte den til high og save den. Og dim display after. Så kan vi dimme det down, turn display off, hvis vi vil det efter 30 minutter eller never. Advanced menu, developer mode, troubleshooting mode uh, og så videre. Det er, hvad der pt er i de her settings på Jet KVM. Men fedt, at det er så plug and play at få fat i en anden maskine hen over internettet. Nu sidder jeg selvfølgelig via et lokalt netværk. Jeg kunne godt tænke mig at lige prøve den her funktion af. Lad os lige prøve at adde et image. Så uploader jeg et ISO-image til denne her Jet KVM. Må det ikke, jeg har et eller andet liggende herinde. Jeg har en Windows. Jeg har også en Ventoy Live CD. Lad os uploade den. Der er ingen grund til at uploade 6,5 GB for et Windows Image. Speksene kan I lige få her. Jeg ved ikke, hvor meget memory der egentlig er i den her. JetKVM, men det kan jeg skrive her på, på skærmen. Uh, men det går snabbt, fordi jeg er også lokalt. Og vi kunne godt tænke os at mount den her som en CD-DVD-disk. Uh, coming soon, åbenbart. Lad os mounte den her. Og så uh, kan Windows jo altså se det her drev her. Hvis vi går ind i den PC, jamen her ligger Ventory. Uh, boot ISO. Så lad os lige uh, boote den her maskine. Nu tager jeg lige den sikre vej og siger, at Windows skal boote fra øh, ekstern medie. Og vi vil gerne bruge en enhed her. Vi vil gerne bruge øh, USB. Ja, Startup menu, System Information, uh, BIOS setup. Vi må heller gå ind i BIOS setupen på vores HP elite desk fordi jeg ved faktisk ikke, hvad den står til at boote fra. Nu kender jeg ikke elite så godt. Uh, det gik så ikke, kan jeg se, men vi får da i hvert fald vores uh, boot-up-billede. Jeg kunne måske have trykket uh, escape-tasten, hvis jeg var hurtig, og så fået en boot-up-menu. Det kan også være, at BIOS-indstillingerne på den her elite -desk står forkert. BIOS setup, op. third-party option, ROM management, fisk. Uh, vi prøver. Se, hvad der sker. Nej, den booter bare stadigvæk ind i HP og ind i Windows-miljøet. Det kan godt være, at jeg skal i øh, menuen på HP'eren. Ja, den starter bare op i Windows. Ja, det kan godt være, at der er lige et par ting, der skal tweakes på min Elite-desk og øh, sættes op sådan, så jeg rent faktisk kan øh, få lov til at vælge, når jeg booter. Øh, den registrerer altså ikke min øh, Escape-key, øh, selvom jeg sidder og hammer på den, øh, når, jeg, øh, når jeg booter. Uh, men uh, ja, det kan der være flere årsager til, men super, super fedt produkt er det i hvert fald. Nu er, var det også bare en first look på det her produkt, men uh, jeg er rigtig, rigtig godt tilfreds. Ja, hold da op, et lækkert produkt. 550 kroner. Kickstarter-kampagnen er altså stadigvæk aktiv. Uh, jeg skal nok linke til kampagne ned i beskrivelsen. Jeg får ikke noget ud af det, men måske får en af jer noget ud af at få en eller flere af de her demser. Det er et virkelig, virkelig lækkert produkt. Nu kunne jeg ikke få den her boot-funktion til at virke. Det er nok Elite-deskens jeg lige, ind og, eller lige skal ind og kigge i, for at få den funktion op at køre også. Men selve ISO-uploaden og mountingen og det hele, det så I selv her. Det virker jo perfekt. Uh, rigtig fedt produkt. Hvis du er interesseret, jamen så klik videre ned i beskrivelsen og hop ind på Kickstarter og læs om det. Der findes også lidt YouTube-videoer derude nu, uh, som måske beskriver noget af det, jeg ikke nåede i dag. Kan I have det godt. Vi ses snart igen. Hygge. Hej.